Ja, goddag. Jeg hedder Claus Svendingsen og kommer fra Kajakklubben Strømmen. Jeg vil lige fortælle lidt om mig selv, så I alle sammen ved, hvad det er, jeg eventuelt skal være for en repræsentant for jer. Jeg er 46 år og har rodet kajak stort set siden jeg var barn. Har været medlem af flere forskellige kajakklubber, så kender alt fra stort til småt. Var medlem i Varde Kajakklub under min værnepligt. Det var et lille metalskur, der lå ude på en bundmands mark. På det tidspunkt, jeg tror, Varde er blevet større siden. Rode ned i åen og store støvler på ned over sneen og frem og tilbage. Jeg har været formand i kajakklubben som 19-årig. Og et af mine hjertesbørn i foreningslivet, det er også at få ungdommen med. Og få ungdommen med tidligt også i de her beslutningsprocesser, vi sidder med. Sådan at det ikke kun er gamle mennesker, der tegner fremtiden, men også unge mennesker. Ja, og det er Lau Larsen skyld i. Han er jo formand i Strømmen gennem rigtig mange år. For et par år siden var jeg formand igen i en periode i Kajakklubben Strømmen. Vi går en meget omskiftelig tid i møde med stort byggeri for op mod 7-8 millioner. Det er en klub, der er gået fra 100 medlemmer i 90'erne til at nu være 450 medlemmer. Det har haft sine udfordringer. Det er også en kajakklub med meget diversitet. Der er kaproer, der er havkajakroer, der er sopper, der er surfski. På et tidspunkt havde vi også nogle kajakpoloer. Så vi er en meget bred klub. Vi har kunnet balancere det, og det ved jeg godt, at alle klubber ikke kan. For det kræver dialog løbende, og det kræver, at man giver plads til hinanden. Og det kræver, at man som formand aldrig sætter sine egne interesser over fællesskabet. Det synes jeg, vi har formået i alt beskidenhed. Jeg siger ikke, at tingene er landet, for en byggeproces giver meget stress i en klub. Det er i hvert fald min erfaring. Jeg har også været medlem af Odense Kajakklub i min studietid. Jeg siger, at jeg er læge i dag, men jeg har læst fysioterapi i Odense. Så har jeg været medlem af Køge Kajakklub, og jeg har været medlem af Gladsaxe Kajakklub. Jeg er kaproer helt fra barnsben, og da jeg stoppede med det i 2000, så blev jeg træner på Kraftcenter Gladsaxe, og senere også en slags holdleder. Og kæmpede meget for de her unge seniorer, som ikke helt kunne slå til, så det var meget U21, jeg prøvede at løfte sammen med Jesper Ståhl dengang. Jamen, jeg bliver vildt stolt, når jeg... Altså, nu har jeg været lidt inde ud af det her foreningsliv, for jeg har brugt en masse tid på fagforeningsarbejde i lægeforeningen. Men jeg bliver stolt, når jeg ser Emma. Jeg bliver stolt, når jeg læser om Mads. Jeg bliver også stolt, når jeg læser Kajakguiden, som vi har lavet ned i Lillebælt. Som er sådan en turguide til alle, der har lyst til at opleve noget smuk natur. Jeg synes, at diversiteten er enormt spændende. Jeg synes, at soppernes indtog har været spændende. Surfkajak. Så jeg er sådan meget mangfoldigt menneske, så det er i hvert fald det, I stemmer på, hvis jeg kommer ind i Dansk Handicapråd. I forhold til den post, som jeg så skal overtage, der er noget med Bevæg dig for livet. Det synes jeg personligt er interessant som læge og fysioterapeut, og prøver måske at få den del af det i tale, sammen med det kommunale samarbejde. For jeg mener, at foreningslivet har en kæmpe aktie at udfylde, ikke mindst for sundhed, altså forebyggelse af sundhed, men også sundhed generelt. Også en trend, der er inden for sundhed. Meget mere frivillighed, der kommer ind over. I kender hjerteløbere og så videre og så videre. Så man tænker meget mere ind over sektorer, også i sundhed. Og der mener jeg, at foreningslivet er helt oplagt. Men jeg mener dog, at der også skal følge en lille smule penge med, hvis man skal have kanonjagtklubberne til at løfte den del af arbejdet. Men det må vi se, om vi kan påvirke de processer.